Du er den servicehund, enhver dysfunktionel kvinde med ar på sjælen ønsker sig. Det synes jeg faktisk er pisse sødt. Efter vi er kommet hjem fra Bachelorette, den flyder lidt over med kærlighed inde på en indbakke. Vi føler os meget privilegerede. Der var også nogen, der skrev til mig, om jeg var grønlænder. Jeg har også fået en, der er meget sød. Du vil elske at komme til ringridning i Sønderborg. Jeg drømte, vi var kærester i nat. Kan stadig mærke skuffelsen, efter jeg vågnede. Hej Lytiksen, håber alt er vel på Ros. Håber mine tanker kan varme lidt i teltet. KH og BH. Og så har hun sendt fire memes, hvor hun så skriver, mig der venter på Nikolajs svar, fordi han ser cute ud med nedringede skjorter hver tirsdag til torsdag. Hvorfor har du ikke svaret hende egentlig? Jamen jeg er jo dårlig til at svare på de der DM's. Hvad hvis hun så videoen her? Så vil jeg sige, fuck det er nogle hjernedøde gode memes. Hvornår har du tid? Jeg giver en øl. Jeg kan mærke, at det er farligt, hvor dejligt det er at få så mange positive beskeder. Ja. For jeg tror, der er mange, som også får rigtig mange nederen beskeder. Lange beskeder, folk er søde og venlige og sådan noget. Jeg synes jo lidt, det fortjener et svar, men samtidig så er jeg sådan, jeg er vildt taknemmelig for, at folk bare er mega glade og positive. Ja. Der er mange ting, der kunne påvirke vores humør hele tiden. Ja, ja. Og netop alle de her mennesker, der skriver til os og snakker med os på gaden, som kunne gøre, at man ligesom føler, at man skylder nogen at være mere på. Du skal ikke lade dig gå. Nu ringer Mads. Nu ringer Mads. Hallo? Hej Mads. Hey baby, hvad er en af de sjoveste DM's, du har fået? Jeg har faktisk en, der spørger, om man må suge på min terrasse. Jeg får mange beskeder med, fordi jeg har jo min hund Bo. Hvad skal man gøre for at blive mor til Bo? Jeg har en hund, der hedder Billy. Hvad siger du til at være bonusbar til Billy? Altså, du ved, der er meget hunde i min DM, og det kan jeg lide. En, der er lidt fuld en aften, tror jeg, der skriver, hold kæft, du er dejlig. Eller, jeg kender dig jo ikke, men altså, meget dejlig på trods. Eller på trods, fuck, nu må jeg ellers stoppe. Sådan i fem beskeder. Hvor er du? Du er ude, og så morgen efter var sådan der, sorry, jeg var fuld. Ah, fuck. Jeg fik på et tidspunkt en besked, hvor der var en, der sagde, hun havde set mig i Bachelorette, og nu har hun fundet ud af, hvor jeg boede. Kom der et billede op af mit, jeg kunne se, det var et billede op i min lejlighed, hvor Bo, han sidder sådan her gloret af vinduet. Det var sådan lidt, mærkeligt. Lad være med at, okay, det er klart. Altså lad lige være med at tage billeder op i min lejlighed. Ja. Har I handlet på en DM, I har fået? Jeg kan jo så kun svare for mig selv. Jeg har hoppet fjellen to gange. Ui! Nøj, Mr. Rasmus! Jeg tænkte, du er godt nok for sød til, at du går i generelt, vil jeg sige. Jeg vil så bare sige til nogle af dem, der skriver, vil I ikke please ikke have privat profil? Bare lige vedhæft par billeder. Har man en chance, hvis man sender jer en DM? Som udgangspunkt. Ja. Yeah.